Noget af det, der betager mange besøgende i Sorø Klosterkirke, er skjoldefrisen. Højt oppe under de gotiske hvælv og de romanske vinduer er malet et bælte, en frise kalder vi det, med våbenskjolde. Det begynder bag alteret og løber hele vejen rundt gennem korsarmene og hele vejen ned til indgangen. 151 skjolde er der i alt. Skjoldefrisen går tilbage til middelalderen. Når en rigmand havde skænket gods til Sorø Kloster, blev hans våbenskjold afmalet her i kirken. Men frisen er blevet restaureret i flere omgange. Første gang i 1515, hvor den sidste katolske abbed, Henrik Tornekrans, får overvittet den gamle middelalderlige frise og får malet alle våbenskjoldene på ny, men denne gang, som man synes, de skulle se ud i renæssancen. Vi er så heldige, at vi har en tegning af skjoldefrisen fra renæssancen. Det er maleren Søren Abildgaard, som i 1756 maler skjoldefrisen, som den ser ud på hans tid. Og det er altså renæssancens restaurering, vi kan se her. I begyndelsen af 1870'erne bliver skjoldefrisen restaureret på ny. Det er Jakob Kornerup, der står for projektet, og hans ambition er at føre skjoldefrisen tilbage til dens oprindelige middelalderlige form. Men hans arbejde er blevet meget kritiseret, så vi kan sige, at det vi ser i dag i Sorø Klosterkirke er et bud på, hvordan skjoldefrisen kunne have set ud i middelalderen. Lad os gå til det ældste og det mest oprindelige. Om skjoldefrisen i Nordre Korsarm her over Ludvig Holbergs sarkofag, fortæller Kornerup, at han under kalken fra 1500-tallet fandt oprindelige middelalderlige skjolde, som han kunne nøjes med at give en lempelig opfriskning. Lad os se lidt nærmere på fire af disse skjolde. Yderst til højre ser vi Toke Ebbesens skjold. Han var barnebarn af Skjalmvide. På skjoldet ses en stribet jagtfalk, siddende på en rød halvkugle på en baggrund af gule og blå bjælker. Til venstre for skjoldet er et såkaldt firpas, det vil sige en kløverbladsformet figur, sammensat af fire halvcirkler, hvor der står Gutta Uxo Huius, det vil sige Gyda, hans hustru. Og det mønster genfindes mange gange i den lange frise. Først adelmandens skjold, dernæst et firpas med konens eller datterens navn. Til venstre for Gydas firpas ses skjoldet med jagtfalken gentaget, men denne gang tilhører skjoldet Stig Horum Filius, det vil sige Stig, deres søn. Og til sidst i rækken ses Stigs hustrus firpas. Hun hed Christina. Frisen her er tidligst malet efter ca. 1280. Det ved vi, fordi kirken brændte i 1247, og først efter den tid blev hvælvene opført og frisen malet. På baggrund af disse skjolde og andre skjolde, som Kornerup finder under kalken, og på baggrund af skriftlige kilder, restaurerer han skjoldefrisen i Sorø Klosterkirke. Men noget af det er gætværk. Det gælder for eksempel Skjalmvide, Absalon og Esbern Snare. Tre våbenskjolde, som Kornerup har placeret i højkoret, men strengt taget aner vi ikke, om de har siddet her, og om man havde våbenskjolde på det tidspunkt i Danmarks historie. Valdemar Atterdags våbenskjold hænger også her i kirken. Det er malet her i koret, og der er et langt latinsk hyldestdigt under det, der er skrevet af Christian Maccabeus. Det kan man læse mere om på sils.dk. Over for Valdemar Atterdags våbenskjold er malet Henrik Podebusks våbenskjold. Podebusk var Valdemars drost, det vil sige hans meget nære medarbejder, og under det hænger et tohåndssværd, som formentlig har tilhørt Henrik Podebusk. Det yngste våbenskjold i Sorø Klosterkirke er af Henrik Tornekrans, den sidste katolske abbed i Sorø Kloster. Skikken med at male våbenskjolde fortsatte næsten op til reformationen.